Christian Elbrand Baroni. At drømme. Når vi drømmer, kan vi forlade virkeligheden for en stund og flyde ind i et univers, hvor alt kan lade sig gøre. Fakta og fiktion smelter sammen. Vi bliver frigjorte mentalt og fysisk. Når man drømmer, er det kun fantasien, der sætter grænser. At drømme er at være fri. Det siges, at mennesker ikke kan flyve, men dem, som ikke har nogen fantasi, de har heller ikke nogen vinger. Fear.